til avisen onsdag den 11. november. God aften. 35 kilo sølvmønter fra 1600-tallet blev fundet i Køge i dag. Det er Danmarks hidtil største fund af mønter fra den periode og hjem til Danmark igen. I en af vores ældste købsteder i dag gjort det hidtil største møntfund fra 1600-tallet, der taler om ca. 35 kilo sølvmønter. Det var her midt i Køge by, de mange sølvmønter blev fundet. I en købmandsgård med en historie, der går tilbage til 1200-tallet. Mønterne blev fundet, da den nuværende ejer bad et par venner grave et elkabel ned, så han kan få varme i sin bil til vinter. I eftermiddag gravede arkæologer endnu en gang for at se, om der skulle være flere end de 2.200 sølvmønter, der allerede var fundet. Museumsfolkene regner med, at skatten har ligget i jorden siden ca. 1675. Den ældste mønt er fra 1608, altså fra Christian den 4. tid. Men der er også mønter fra Frederik den 3. og Christian den 5. regeringsperioder. Oprindeligt har skatten ligget i en trækasse.